Stand on the edge, wanna feel that I'm here right now. Wanna scream from the top of my lungs, wanna show no doubt. I've been down for the count, I've been tasting the dirt too long. Yeah, but you take me high from my low, now I won't come down, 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 down. Calling out for another round, won't stop now, can you hear the crowd? We're winning ground, we're winning ground. Hej og velkommen til dagens EM-studie. I dag har vi besøg af Sille, og det har vi i dag, fordi hun skal fortælle lidt om, hvad det er, hun har lavet i dag, som har været helt specielt. Du har netop skulle tage afsted her fra landsholdslejren for at spille en kamp, men ikke en landskamp. Nej. Kan du fortælle lidt om, hvad det er, du har lavet i dag? Jamen, jeg har været ude at spille kvalifikationskamp til 3F-ligaen om at blive oppe, fordi vi jo fik fratrukket de der kedelige 6 point. Så vi har spillet mod Vejby i dag og vundet 3-0 i den første kamp, og skal så spille anden kamp på næste lørdag. Som meget gerne skulle resultere i, at vi bliver i 3F-ligaen. Hvordan var det så at skulle afsted herfra, og så et helt andet fokus, og skulle hjem til klubben eller klubkammeraterne og spille med dem? Jamen det var det lidt mærkeligt, fordi jeg havde jo regnet med, at nu ville det kun gælde EM, men sådan skulle det ikke være, så nu måtte jeg lige koncentrere mig om mit klubhold, og det gik jo så også fint. Mærkeligt at tage afsted for jer andre, men nu er jeg jo tilbage igen, så det er jo fint. Ja, og tillykke med sejren. Wanna stand on the edge, wanna feel that I'm here right now. Wanna scream from the top of my lungs, wanna show no doubt.